nogen selv prøvet, eller kender nogen, der ryger hash? Ja. Så der finder du. Ja, det har jeg selv prøvet, og jeg har kendt også nogen, der har gjort det. Ja, okay. Hvorfor tror du, hash det er så populært? Det er jo sgu bare en anden måde i stedet for alkohol, tror jeg. Hvad koster hash, tror du, sådan cirka? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Det må jeg indrømme, det ved jeg ikke. Okay. Good. Har du nogle gode eller dårlige grunde til at ryge hash? Om jeg har nogle gode eller nogle dårlige grunde? Ja. Ej, jeg ryger ikke så meget mere. Nej. Nej, altså jeg tror da, man kunne meget dårligere at gøre det. Mm. Nogle mærkelige, hvad hedder det, syn eller et eller andet, altså tror jeg. Men det kan også være meget sjovt. Ja. Ja, hvad hedder det? Har du nogle bekendte eller nogle venner, der er kommet til skade eller en ulykke i forbundet med hash? Nej. Okay. Hvad ved du om hash? En masse. Det kan jeg bare løse med alt det der. Jamen, nu har jeg selv røget i 3-4 år, så jeg kender jo både bagmænd og hele synet. Så alt hvad der er, hvad jeg ved, det ved jeg. Okay. Hvorfor tror du hash det populært? Det er fordi, at mange tror, det er et godt rusmiddel, der sidder for alkohol. Ja. Men du tager det stand, så er det bare lort. Og du, som du sagde, så går du hash. Hvorfor begyndte du det? Nej, jeg ryger ikke længere, for jeg er. Du har røget det? Ja. Det er hvorfor var det, du startede på det? Der var jo vennekreds og sådan noget. Hvor er det? Ændrede livsstil. Ja. Bliver du påvirket, at du satte 4 år, du røg? Har du bekendt dig med, der er kommet en ulykke forbundet med hash, eller på en måde? Har du en god grund til at ryge hash? Nej. Har du en dårlig grund? Det er spildt tid, og det er dyrt. Hvad ved du om hash? Det er ikke så meget end andet, at man skal holde sig bare. Og at det er... Som du sagde, så har du nogensinde prøvet det, eller ryger du stadig? Ja, for mange år siden, da jeg prøvede det, der sådan, men ikke mere end, du ved, sådan 2 hiv af døren hjemme. Ja, ja, ja. Og det er, jeg kunne nok ikke mærke den store virkning. Bare? De der 2 hiv, jeg nu fik der, men jeg tror, man skal, under alle omstændigheder, så skal man holde sig af det. Det er jo, det hører jeg også så meget om, at jeg bliver vanlig lande, og det må være alt røg, det skal man holde sig af. Ja. Har du nogen bekendte, der ryger hash, eller har prøvet det engang? Nej. Det har du ikke. Har du nogen gode grunde til at ryge hash? Nej, det har jeg faktisk. Ja, det skal jeg nok. Kan du nævne nogle af de dårlige, måske? Altså, de dårlige grunde? Ja, dårlige grunde, ja. Det er jo, det har jo egentlig at kigge på hjernen og på ens med at tænke klar. Hvad er din holdning til hash? Jamen, min holdning til hash, det er, at det jo er forbudt. Så min holdning er, at det er forbudt. Synes du, det burde være forbudt? Jeg ved det ikke. Der er nogen, der snakker om, at hash, det kan bruges som, som lægemiddel. Jeg har en moster, der har sklerose. Nogen siger, at man kan bruge hash til at dæmpe de der... smerter, de får, men også de der kramper og sådan noget, de får. Og hvis det kan lade sig gøre, så synes jeg, at det skal bruges som lægemiddel. Jeg tænker, jeg har ikke prøvet hash selv, så jeg tænker, at dem, der har forstand på hash, at der må være en grund til, at det er forbudt. Hvis du nu fik sklerose, som hun gør, vil du så tage hash, hvis det hjælper, som hun siger, at det hjælper? Vil du så tage hash? Ja. Okay. Kender du nogen, der har røget hash? Ja. Er det nogen mindre? Er det unge, eller er det nogen? Ja, haft elever, der har røget. Hvad er jeres holdning til hash? Det er helt okay. Det er ikke nogen problem. Jeg synes også, det er okay, at andre folk tænker, det er helt skudt. Ryger jeg selv hash? Nej. Kender jeg mig, der ryger hash? Ja. Har de mest at forandre sig, efter de har røget hash, for før de røget hash? Nej. Kan jeg anbefale hash? Ja. Burde hash være lovligt i Danmark? Ja. Hash, det er godt, det er afslappet. Ja. Det er bare, det smager ikke for meget. Hvad er din mening om hash? Ikke noget. Har du nogensinde prøvet at ryge hash? Vil du prøve at ryge hash?
Jeg har aldrig prøvet at røge hash, men jeg kommer til. Kender nogen, der ryger? Ja, mange. Har det forandret sig, efter de har røget det? Det ved jeg sgu ikke spørge. Hvad er din holdning til folk, der ryger? Synes du, at hash det skal blive lovligt i Danmark? Ja, hvorfor ikke? Hvorfor tror du, folk ryger det? For at have det godt. Måske jeg ved det. Spørg. Jeg har ikke godt. Hvad er din opinion om hash? Jeg synes, det er fandme klam. Dumt. Kender hun, der ryger hash? Det ved jeg ikke, om de ryger hash. Hensøger du til nogen? Nej. Det er godt. Men kender du nogen, der ryger hash, når du har det spurgt om? Hvad er din holdning til det? Folk, der ryger hash? De hjernedøde idioter. Synes du, det skal blive lovligt i Danmark? Nå ja. Nej. Hvorfor ikke? Fordi det er klamme. Og du dør. Kunne du nogensinde ryge hash? Nej. Kunne du nogensinde finde på at ryge det? Nej. Hvorfor har du sådan den holdning til, at det ikke bliver lovligt for andre, der vil gerne ryge? Fordi mine forældre de siger, at det er meget dumt, at du kan komme til skade med det, og så synes jeg, at det er dumt at gøre det. Hvad er din mening om hash? Det skal stadigvæk være forbudt. Har du prøvet at ryge hash? Det har jeg ikke. Jeg har lugtet det mange gange. Vil nogen som prøver at ryge det? Nej. Kender du nogen, der ryger det? Ja, det gør jeg. Har de forandret sig meget efter, at du røg det? Ja, de bliver sløve og ukoncentrerede. Hvad er din holdning til folk, der ryger det? Det må de sådan set selv. Synes du, hash skal blive lovligt i Danmark? Nej, det vil være en dårlig idé. Hvorfor tror du, folk de ryger det? Nogle gange fordi det er billigere at købe sprut på værtshus. Andre gange for at slippe ind væk fra hverdagsproblemer. Ja, ikke? Så får du et muligt spørgsmål. Ja? Hvorfor tror du, at folk de begynder at ryge hash? Åh, det er der mange forskellige grunde til. Nogle de gør det, fordi deres kammerater gør det. Altså det, man kalder gruppepres, ikke? Ja. Andre gør det, fordi at de måske har en kæreste, der gør det, og så synes de også, at så må de også hellere gøre det. Det er som regel nogle af pigerne, hvor det går den vej, at det er kæresten, der er påvirkning til det, ikke? Og nogle andre, de gør det, fordi at, sådan gør man i deres familie. Det vil sige, at deres far og mor også gør det, eller at deres storebror, deres to storebrødre og storesøster har gjort det, ikke? At det sådan er noget, en vane, der er okay i familien, ikke? Og nogle helt andre gør det, eller bliver ved med at ryge hash, fordi de bruger det som en form for medicin på, at altså hvis man for eksempel har det, der hedder damp, har svært ved at sidde stille og koncentrere sig, så er nogen, der bruger det som sådan, det vi kalder en selvmedicinering, hvor de bruger det som en form for medicin. Hvor de får noget ro på dig i hovedet ved at ryge noget has. Så der er mange forskellige grunde til det. Nogle gør det, fordi de synes, det er spændende. Fordi det er forbudt som protest. Så der er mange årsager til det. Ja. Har I meget erfaring med folk, der bruger det som medicin? Ja, det har vi. Enten fordi man har nogle psykiske problemer, eller fordi at man mangler den her ro, som hashen så kan give. Synes du, hash det burde være lovligt i Danmark? Du arbejder jo sådan et sted, så du burde jo vide lidt mere om det. Ja, og det er ikke sådan et spørgsmål, der er så nemt at svare på. Nej. Lad mig sige på den måde, at jeg kan sagtens forstå en rigtig mange af de argumenter, som dem, der synes, det skal være lovligt, de bruger. Dem er jeg sådan set enig i rigtig mange af deres argumenter. Men når jeg sådan lægger det hele sammen, så synes jeg faktisk ikke, det skal være lovligt. Men jeg tror, at vi i Danmark og i Europa på et tidspunkt, tror jeg måske om 15-20 år, at hasen bliver et lovligt brugsmiddel. Men jeg tror ikke, og jeg mener ikke, at det skal være lovligt her og nu. Og hvis det bliver lovligt, så synes jeg, at man skal være meget omhyggelig med nogle aldersgrænser på det.
lidt ligesom man har ellers grænser på salg af alkohol og tobak og sådan noget i den stil, ikke? Ja. Og det er dem der så taler for, at det skal være lovligt. De er alle sammen enige om, at hvis det blev lovligt, så skulle børn og helt unge selvfølgelig ikke ryge has. Altså de skulle ikke have lovlig adgang til has. Og så spørger jeg dem som regel om, hvor gammel skal man så være for at have lovlig adgang til has. Og der synes de fleste, at man skal være omkring 18 år. Ja. Og hvis man skal være omkring 18 år, så synes jeg, der er en udfordring, der hedder, så vil der jo stadigvæk være et illegalt marked for dem under 18 år. Ikke? Så vil der jo stadigvæk være nogle pusher, der sælger til dem under 18 år. Så jeg synes ikke, det er så nemt, det der spørgsmål, om det skal være legalt eller lovligt eller illegalt. Nej. Jeg tror, det på et tidspunkt om år, så tror jeg faktisk på, at det bliver et lovligt rusted. Hvilke for dem over 18 år, altså for voksne. Får I også pusher, eller får I kun dem, der har rådet hash ind på jeres center? Nej, vi har også dem der går og sælger både meget, og dem, der så sælger lidt. Ja. Har du nogle gode grunde til at ryge hash egentlig, overhovedet, udover medicin? Jamen altså, det diskussionen går på, det er jo, hvor skadelig has er i sig selv, ikke? Altså som stof, som kemisk substans, så går diskussionen på om man bliver hjerneskadet af, eller om kroppen tager skade af det, og sådan noget. Og der, for eksempel er der aldrig nogen, der er døde af at ryge has, kan man sige. Altså, der er masser, der er døde af at tage andre stoffer. Yeah. Og det er sådan et af hovedargumenterne, det er, at det er sådan et blødt rusmiddel, som hvis man sådan sammenligner med alkohol, så kunne man sagtens finde nogle argumenter, hvor alkoholen faktisk var mere skadelig end hassen. Men det gør bare ikke, at hassen bliver sund. og folk, der har nogle psykiske problemer, og dem der selvmedicinerer sig, der kan man sige, de får kun den positive virkning i kort vej til, og ellers gør de der psykiske problemer værre, hvis de får et overforbrug af det. Så det er sådan et skides... Det er virkelig en svær balance også. På nuværende tidspunkt synes jeg i hvert fald ikke, at man skal ligge det. Nej. Hvordan synes du, at hash det påvirker samfundet? Synes du, det skader fra samfundet, eller synes du, det er godt for... Jeg synes, det er et problematisk rusmiddel i den vestlige kultur, hvor vi sådan skal leve af... Altså vi lever hovedsageligt, altså der hvor vi som dansk befolkning eller vestlig befolkning gør en forskel i forhold til andre kulturer, det er, at vi kan jo ikke leve af den guld, der er i vores jord, eller af den olie, der er i vores jord. Vi er nødt til at leve af noget andet, og det vi lever af, det er uddannelse, af god uddannelse og et højt uddannelsesniveau. Og der kan man sige, at et stort hashforbrug, specielt i de skoleårene og i uddannelsesårene, det er ikke fremmende for, at man lærer noget. Så hassen synes jeg, en overdrevet forbrug i en kultur, hvor det er uddannelse og viden, der passer de to ting ikke rigtig sammen. Så på den måde synes jeg faktisk, det er en udfordring i vores vestlige kultur. Du skal virkelig tusind tak gange. Tak for hjælpen. Ja, okay, det er fint. Tusind tak for at ringe og forstyrre. Ja, fint, hej.